Vi vil redegøre for den danske velfærdsstats opståen og udvikling og den særlige karakteristika. Så vi vil analysere, hvordan velfærdsstaten udfordres på forskellige måder, og så vil vi diskutere, hvordan vi bedst imødegår de her udfordringer. Ja. Og så vil vi starte på redegørelsen og starte med at snakke lidt om, hvad en velfærdsstat er. Og en velfærdsstat, det er en stat, der varetager funktioner i samfundet og har en intention om at fremme velfærd for borgerne. Det er altså målet, at borgerne skal have lige adgang til offentlige tilbud og ret til ydelser, f.eks. hvis nu man bliver arbejdsløs og skal have nogle penge at have gøre med. Der findes 3 velfærdsmodeller: den universelle, den residuale og den selektive. Start med den universelle, som er en socialdemokratisk velfærdsmodel, som for eksempel er at finde i Danmark. Og den her danske velfærdsmodel tager udgangspunkt i universalisme, som der omfatter nogle rettigheder, der blandt andet er, at der er rettigheder og regler for alle og til alle. Der er altså ikke noget skøn, så at staten skal være skattefinansieret, og at de ydelser, der skal være for staten, skal være tilstrækkelige til alle. Målet med den universelle er, at der er reel lighed og muligheder for alle. Det er en høj omfordelende stat, og der gives hjælp til alle, men mest til de fattige. Der er stor tillid til staten, og den er altså finansieret gennem skat. Så er den residuale model, som er liberal, som for eksempel findes i USA. Der er målet at have størst mulig frihed for individet, og med en formel lighed, så der bliver altså lagt vægt på friheden især. Det skal altså betale sig af arbejde, og staten er finansieret igennem skat, men ikke i lige så høj grad som i Norden. Der er lav omfordeling, der er især det her tillid til markedet i stedet. Og hjælpen er altså målrettet til de absolut svageste, ikke bare de svage. Så er der den selektive model, som er konservativ. Der findes f.eks. i Frankrig, hvor man vægter tryghed over lighed. Og staten er finansieret igennem de her tvungne og lovpligtige forsikringer, som der bliver betalt af arbejderen og arbejdsmarkedet og staten. Der er en høj tillid til civilsamfundet, f.eks. ens nabolag. I stedet for i Danmark vil man måske have meget tillid til staten, så har man tillid til ens naboer her og familien. Ja. Og så er hjælp målrettet til folk på arbejdsmarkedet. Og velfærdsstaten i Danmark har altså udviklet sig meget gennem tiden. Man kan sige, at det startede med, at der sker den her socialreform i 1891, som bryder op med fattigdommen, og velfærdsudgifterne bliver betalt gennem skat. Så er der et kanslergadeforlig i 1929, som der fører hen til, eller der betyder, at vi får et socialt sikkerhedsnet, og så en ret til at modtage ydelser. Så kommer der gode tider i 50'erne og 60'erne, hvor at vi har guldalder i velfærdsstaten, og der kommer flere på arbejdsmarkedet, og folk begynder at købe flere ting. Og man kobler 2 begreber, altså økonomisk vækst og velfærd. Og socialpolitik, kulturpolitik og skolepolitik tænkes sammen, og det munder altså alt sammen ud i det gode samfund. Så i 80'erne har vi mindre gode tider, og en borgerlig regering tager over, og der kommer fokus lidt væk fra den her velfærdsstat, og der bliver for eksempel skærpet i kontanthjælpen. Men i 1993 kom Socialdemokraterne tilbage til magten, og der bliver fokus igen på det her med velfærdsstaten, og arbejdsløsheden skal ned, og vi skal yde noget for at nyde noget. Så i dag er velfærd og omfordeling stadig i rigtig meget fokus. Den afspejler lidt det, der skete tilbage i 93. Ja. Men altså, vi har alligevel udfordringer sådan, i velfærdsstaten i dag. Der er forskellige ting. For eksempel det, at der er mange mennesker, der begynder at tegne sådan, private forsikringer, selvom at de får alle deres velfærdsydelser gennem skat. Ja, og det strider lidt imod den her universalisme, hvor at ydelserne nemlig skal være tilstrækkelige for borgerne. Ja, og det er de så åbenbart ikke for borgerne. De må have sådan en mistillid til den her store stat, og man begynder sådan at bevæge sig mere over i den residuale velfærdsmodel, hvor at man har private forsikringer. Men man kan også sige, at i dag betaler stadig skat og bidrager på den måde til staten, og det kan man også se på bilag 2 i den grønne figur, at faktisk gør størstedelen det med glæde, altså bidrager til samfundet. Men man kan så sige, at sådan, 47% af dem, de betaler sådan, deres grund til, at de betaler skat med glæde, det er, at de selv forventer at få noget tilbage.
Ja. Og det kan man jo sige, det kan man lige så godt gøre gennem private forsikringer. Det er ikke bygget op om den der socialistiske tankegang om, at alle skal løfte lige meget, alle Ja. skal have lige meget. Så grundleder er i sådan bund og grund faktisk helt forkert for en selv model, Ja. når folk tænker sådan. Det var så bilag 1 og 2 med sygeforsikringer og hvor glade vi er for at betale skat, men faktisk er der også andre udfordringer i velfærdsstaten. Ja, der er for eksempel problemet med indvandringen, fordi altså, før i Danmark har vi været et meget homogent samfund, hvor at de fleste har været danskere, men siden 60'erne, da der var mangel på arbejdskraft, er der begyndt at komme flere og flere indvandrere. Og så især med krig og terror i Mellemøsten, så er der kommet endnu flere indvandrere. Og det er så ud fra bilag 3, så kan man så læse frem til, at der ligesom er det her stigende antal. Lige nu i dag er der 12,3% af befolkningen i Danmark, som er indvandrere, hvor 58% af dem, de så kommer fra ikke-vestlige lande. Og man kan sige, at det er jo både en udfordring, men også en mulighed for samfundet, i og med, at vi kan få nogle arbejdere ud af det. Ja, altså de har både et stort potentiale, hvis de bliver integreret ordentligt, så har de et stort potentiale. Men hvis de ikke kommer ind på arbejdsmarkedet, altså så er det måske dem fra den vestlige kultur, der kommer nemmere til det. Og og det er lidt der udfordringen ligger, det der med det at få er lidt det der med forsørgerbyrden, at de ikke skal være en del af den her byrde, men at de skal være en del af forsørgerne. Ja, og forsørgerbyrden, det er så også den næste udfordring med, at der er, det er ligesom et stigende antal af folk, der skal forsørges, i stedet for at være forsørgere, og de forsørgede, det er jo dem, der ikke er på arbejdsmarkedet, og derfor heller ikke kan betale penge til statskassen, som jo i bund og grund er et problem. Og ud fra vores bilag, eller vores egen figur, så kan vi så også se, at den er ligesom stigende, og i 2030, så vil der faktisk være flere forsørgede end forsørgere. Hvilket er et stort problem for samfundet. Det kan fordi passe, så der kan så kan det ikke løbe rundt på samme måde. Og altså, en af grundene til, at vi lever længere og længere, så der er flere, der kommer hen og er i den del, hvor man er på pension, så man er ikke i den erhvervsaktive alder. Og det er også lidt et problem, at vi faktisk føder færre og færre børn, så der er færre og færre unge. Altså, der er færre og færre potentielle arbejdere fremover. Ja, så det er bedst, hvis fertilitetsraten er på 2,1, som er det reproduktive niveau. Ja. Så befolkningen vedligeholdes. Ja. Men vi må jo så på en eller anden måde prøve at finde nogle løsninger, så at vi kan lette den her, eller løse de her problemer med velfærdsstaten. Ja, og det er der i bilag 1, bilag 4. Ja, bilag 4. hvor Lars Løkke, han ligesom kommer med forslag til det. Hvor han mener, at vi kan skære i SU'en. Ja. Og rykke hæve den erhvervsaktive alder. Ja, så man ligesom får et øget arbejdsudbud. Ja, og det vil jo selvfølgelig være godt for staten, for så bliver det tjent mere ind, men det vil også være et problem, fordi at det jo ikke alle, der er mulighed for at være erhvervsaktiv i så lang en del af alderen. Men så kan man sige, at man kunne imødegå det med at have lidt mere fleksibilitet i, hvad vil det sige at være ældre i den erhvervsaktive alder. Ja. I stedet for at have fuldtid, måske kunne have lidt mere deltid. Det er jo også, altså, der er også nogen, der er jo også imod det her, som f.eks. Socialdemokratiet, hvor de siger sådan, at man mener bare, at den skal hæves til, så man er på arbejdsmarkedet i længere tid, men de mener ligesom, at man skylder at sige, hvor lang tid længere tid er, så man ikke bliver ved med at være på arbejdsmarkedet. Det er også klart. Man kan ikke, der skal jo være en grænse for... Altså sådan, vores generation kommer til at arbejde vildt lang tid, så hvis det bare bliver ved med at hæve. Ja. Men ja, så det er på en eller anden måde, hvis man kunne øge arbejdsudbuddet. Ja. Eller også hvis man kunne udnytte de her indvandrere, anden generation indvandrere, og de kunne komme ud på arbejdsmarkedet. Ja. Så vil det være den. Så integration er eventuelt også et godt fokuspunkt for at kunne lette byrderne i samfundet og imødegå udfordringerne. Ja, det vil faktisk være at gå bruge ressourcerne der. Yes. Hvilket jo så var bilag 3. Ja.